Som virksomhed får vi den gavn ud af det, eller gavn og gavn. Vi får det, vi gerne vil have, nemlig at kunderne oplever, at det som vi i ledelsen siger, det er også det, som sker ude på byggepladserne. Når vi i ledelsen siger, at vi vil være bedst på sikkerhed, helsemiljø og sikkerhed, jamen så er vi også bedst, fordi vi arbejder med det og har arbejdet med det i mange år. Og måden at arbejde det helt ud i alle led, helt ud til alle håndværkere, det er via værdispil. Og det vi også vil opnå med det, det er jo, at et center i drift, det er et meget vanskeligt område at arbejde i. Fordi hvis dem, der betaler mange penge for de her sådan, lejemål dernede, oplever, at deres omsætning falder, så får vi jo bygherrerne efter, og så siger de, det var ikke nogen god proces, at vi havde Hoffmann til at bygge. Så her der får vi det helt ud til håndværkerne, og håndværkerne er en del af det at være i drift, og har stor forståelse for, at centeret er i drift i dagligdagen. Og det gør, at bygherren forhåbentlig næste gang, han skal vælge entreprenør, så skulle Hoffmann jo gerne være hans første valg. Som jeg oplevede værdispillet, nu deltog jeg i det hele i dag, og jeg kom sammen med syv forskellige håndværkere, og jeg oplever klart, at de får en bred dialog ud af det. Men de får også, udtrykt nogle holdninger, som hvad de synes, der er okay på en byggeplads, og hvad de ikke synes, der er okay. Og dem, som ikke rigtig ved, hvad de skal mene, jamen de følger helt klart med dem, som mener, at det er ikke okay at have en uønsket adfærd. Og de bliver enige om, hvilke adfærd de vil have på deres byggeplads. Så når de går ned her og arbejder efter det her værdispil, og de ser, at det roder, eller de ser en gå uden hjelm på, hvor der er hjelm på, eller gå uden vest, så siger de til dem, at det er altså uønsket adfærd på vores byggeplads. Og hvis de ser en, som ikke hjælper en af kunderne, som skal forbi, eller der er fodmand ved stigen, det er uønsket adfærd. Så på den måde får de en bedre byggeplads ud af det, og det danner en synergi blandt andet håndværkerne. Det var også den klare oplevelse, jeg havde i dag. Det hjælper del på samarbejde mellem kollegaerne og de andre entreprenører. Og så får vi også snakket en del om sikkerhed, og det gør det også meget godt at få snakket det igennem med et stykke brød og lidt socialt, i stedet for at det er ude på pladsen i en hektisk stemning. På den måde synes jeg, det er meget godt, at man får snakket om tingene, hvordan vi skal bevære os hver især. Så det synes jeg er meget positivt. Jeg synes, det er positivt, for det er folk de får alligevel en opfattelse af, at de skal ligesom prøve at tænke sig lidt om og prøve at være med i kampen omkring de forskellige ting og sager. Det synes jeg, det virker meget godt. Uden at kunne trække noget specielt frem og sige, at det her det er endnu bedre end så meget andet. Jeg synes, det virker godt. Men de fleste af dem, synes jeg, har taget det til efterretning, at der er nogle ting, man er ops på, og man prøver at snakke om tingene. Så jeg synes, at der vil altid være nogen, som ikke går op i det og sådan noget, men de fleste, synes jeg, har været gode medspillere. Jamen i bund og grund bliver det en bedre arbejdsplads og et bedre arbejdsmiljø og et sted, de gerne vil være. Og ikke mindst et sted, hvor de passer på hinanden og kunderne.